Hej, jeg hedder Victor, og jeg studerer tysk sprog, litteratur og kultur på Aarhus Universitet. Da jeg valgte uddannelse, synes jeg, det var rigtig svært, fordi der var så mange spændende at vælge imellem. Men jeg fik et godt råd fra min kæreste, som var med til at bekræfte mig i mit oprindelige studievalg, som var dramaturgi, og det vil jeg gerne give videre her. Prøv at tage ned på det lokale bibliotek og låne nogle bøger fra det eller de fagområder, du kunne overveje at studere. Hvis du har lyst til at aktivt bruge din fritid på at samle bogen op og læse i den og blive ved med at læse i den, kunne måske godt være et tegn på, at det var den, at du er på rette vej. Hvis ikke, kan det godt være, at det måske ikke er den helt rette vej for dig. Hvis du skriver til mig som en del af Spørg en AU'er, kan du for eksempel spørge mig om mine uddannelsesovervejelser, om overgangen fra gymnasiet til universitetet, om studieteknik, hvis du for eksempel har svært ved at koncentrere dig, og om forventninger til studiet og studielivet. Jeg glæder mig til at høre fra dig.